Det er Tony. Tony Bonde. Nu sidder du vel og spekulerer i de baner. Nu vil Tony da for fanden ind i helvede ikke sælge transit. Jo, Tony vil lade med en. Hvis Tony vil lade med en, så må der også være noget galt med en. Nu holder du kraftede med din kæft. For at handle med Tony er lige så sikker som skru pøs på en åren. Du kommer ud. Mandag. Morgen. Knap 6. For at fodre de ferskene. Og opdager, at de har blivet svært nok ved at administrere en halv døgn silt over en forlænget weekend. Sæt dig ind i ed. Jamen, så skal man for fanden jo ro og bjerre sig en ny hold nøje overraske skabninger. Tony Bonde, nu tiger du stille. Hvad er der sat, man har brug for? Fære jul. Og dækmønster skal jeg ikke tænke på. Det må Tony slidt af for dig. Masser af plads. Det kræver sin mand at fylde bus med alt det plads. Og så skal jeg heller ikke gøre to gange. For to gange, det er en chance for mig. For at få lov til at få en glans på Tonys gamle plader. Så er der motor. Det kan godt være, at den hoster lidt. Men i tomgang, der larmer lige så meget som mus, der pisser på en tot vat. Og speedometer vil helst ikke vise i rød spids over 120 slant. Men den er lige så arbejdsvillig som 14-årig spejder, der ikke har fået lov til at gå med kniv endnu. Dumme knæt. Tony Bonde. Hønsjæger sparer sig bare en æg kogt for sent. Men har du noget dyr? Han med Tony, hvor han ikke har smidt noget ekstra snoller med oven i hat. Er du smadret i bærer? Nej. Man kan vel snilt tænke sig til, når man skal lokke sådan for puler ved det størrelse, der døjer lidt med trætabel om i den dunkle ende af transit, så skal jeg bruge sådan noget lokkemad. Lys, glimmer og farver, for satan de kan lide. Nu har jeg fået de ude. Skal jeg så også have i røv? Du kan have kraftedme tro, Tony gerne vil give dig i røv. Kugelobriller! Dem smider Tony i handskerum, som kan sidde i cockpit på fornuftig afstand. Og holde øje med, hvem der kommer for langt væk i gemmeleg. Tony Bonde, du kan bare lige prøve. Nå, Tony, og rundt døren. Du er fandme også så god ved mig, Tony. Du kan kraftedme tro, Tony han er god ved dig. Sløringscreme. Brun, grøn, sort. Tre forskellige farver. Du får brug for dem. Pum! Som trold af en æsk. Du er blå ej, jo. Tony, sælger sådan noget her sig selv. Du skal være nøje ubegavet, hvis du ikke fatter, sådan tilbud sælger sig selv. Så gælder fatter ned med om at rende meget, meget stærk. Tony Bonde. Fy for en skifuld.